Hej så alle sammen. Jeg lyder måske lidt mærkelig, men jeg har sgu lidt ondt i halsen. I dag skal vi lige lave en lille kort video med... Jeg skal bare lige vise jer XSplit. Det er et super fedt program. Man bruger det normalt til livestream, optage sin skærm, altså... Man har brugt det til mange ting. Ja. Først og fremmest, når du skal downloade XSplit, skal du gå ind under download eller køb, hvis du allerede vil købe det. Men det vil jeg nu ikke før. Ja. Så download den. Det skulle gerne være en prøveversion. Det tror jeg nok, ja. Jeg har det allerede installeret, så ja, jeg åbner det bare nu. Ja. Den har bare åbnet sådan en her, fordi Skype ikke er åben, og jeg vil ikke åbne det, eller noget. Men så har du nok din ven heroppe i hjørnet, og så kan man jo adde dit eget kamera heroppe. Og så, ja, så kan du se dine reaktioner, og vens reaktioner, og vel også, og så videre. Nå, så videre, så vil I fra. Det er billedet sideshow, så det billedet der skifter et billede rundt omkring. Jeg aner nok godt, men lidt svært. Ja, nej, okay. Det er en tekst, hvis du skriver et eller andet. Jeg kan ikke. Sådan. Og så dadan. Og så kan lige dadan. Ja. Og så har du teksten oppe her. Så kan du adde en video playlist. Også noget med videoen skifter. Og det whiteboard, det vil jeg heller ikke. For at få mere, altså plugins, så skal du gå ind i add og den nederste. Så det er noget spil-scoreboard, jeg ikke helt aner. Og de andre har livestream, a simple livestream player, det vil jeg heller ikke være. Men ja, jeg mødte mikrofonen her på, så det kan vi ikke have, eller hvad jeg ved. Men ja, der er faktisk ikke så meget mere. Husk at tjekke linket i beskrivelsen, hvis du vil undersøge det her program, og det kunne være super fedt, hvis du lige gider at tjekke det ud. Også for din egen måde. Og ja, okay.